Ja, den er god. Den går ind af. Ja, vent. Mika, du ligger lige her under træet. Er det dit drive, der endte der? Ja, det er det. Det var faktisk kun min 5 kølle. Okay. Lidt en svært slag heroppe til. Ja, det er det. Nu må vi se, hvordan Det er det. første divisionsdamerne løser den. Ja, det er simpelthen ledet, det der, Thomas. Så der er monsterpres på mig. Det er Delicato. Det kunne jeg nok Hvordan, Mika, ja, hvordan får du den spændt på? Jeg sørger for ikke at rense min jern. Sådan. Ja da, Henning. Nej. Bum! Max Brynner, mine damer og herrer, fundet ud af hans 14-dages træningslejr i Spanien. Koncentrer jer nu om dit eget pot. Sølleri, du må være med, du kan selv lave banen op. Det er ikke tæt på en 7, Max. God sandsafe, Hans. Jo, tak. Kan vi lige få en kommentar her efter de første 10 huller? Banen den er simpelthen så ring. Greenkeeper, han er så ring. Hvordan... Hold kæft, der er greenkeeperen ring. Hvad... Banen den er så kummerlig herude. Hva? Jeg har ikke taget holdbilleder, jeg vil. Jo, det har du. Den er så ring. Hvad er det, der er... Hvordan ligger du nu? Jeg ligger i plus 1 efter 10 huller. Så og det er i forhold til dit handicap? Det er 1 år par. Eller 1 år. En dårligere handicap. Okay. Så det er ikke en katastrofe? Det er ikke en katastrofe, men hvis nu Max han har lavet en lidt bedre golfbane, så var det måske lidt nemmere. Så har det været nemmere for dig? Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg. Så. Jamen, det er bare op på hesten igen, du. Der er sgu ikke andet for. Jesper, hvad så der? Er du godt kørende? Det bliver senere, når jeg skal til Skanderborg i hvert fald. Skal du det i dag? Ja, på mit spil, så kan jeg godt se, at jeg skal til Skanderborg. Okay. Hvordan er du kommet fra start her? Jeg startede med en par her på hul 9, så det er da okay, men ellers så er det bare gået ned ad bakke lige siden. Men det er godt vejr og godt selskab. En god bold, der går i. Det betyder meget. Det gør det. Går du i bold med ham brokhovedet der? Ja, desværre. Jamen, god fornøjelse i de sidste huller. Ja, den tror jeg aldrig nogensinde, der er nogen, der kan igen. Det synes jeg stærkt på. Sikkert der er pis. Torben her, kan vi lige få en hurtig kommentar til dit 10-slag? Jeg synes, det var et meget, meget dårligt slag, men det er på grund af den modvind, der er.
Det er simpelthen ikke til at styre det vejr her. Så trak du den lidt mod venstre. Ja, netop, ja. Ja, grunden til, at han overlever, det er, fordi han har nogle gode venner. Ellers så var det helt galt. Ja, sikkert. Det er sådan set dit bedste. Vi er jo meget uenige om, hvor mange trænere der har været. Eller får. Hvad er I skudt på? Vi er faktisk gået helt op på 9. Ja, godt slag, John. Lækkert. Skønt. Jeg tager lige en. Ja. Ja. Provisorisk til og med. Skal vi lige have en anden sav her for lidt? Ja da! Må du ikke finde en af dem? Jo, men må Så er du i bil. det er jo slagspil, jo. Ja, så er du i bil, så går tilbage igen. Det tager ikke lang tid. Og god birdie. Endnu. Godt kører du. Ja, jeg hørte ikke filmen der. En såkaldt snake burner. Godt blat. Ja da. Ja, den der. Ja. Det ser ud til, at den bliver der. Udmærket længde. Det er den Eskildsen her.
toppen på bakken, han skulle satme langt. Au. Hopper ikke. Ja da. Den er overlevet. Sådan. Ah. Sådan der. Lidt risky business. Så, Ernie Els her på hold 9. Nej, det var... Super slag. Nu skal vi lige høre om dine forventninger til det slag, der nu kan du se de andre, de ligger herinde. Ja, omkring. Prøv lige at spørge dem, hvad de ligger i. Hun forventer, at den går i, så Prøv lige at spørge, hvad de ligger i. til de andre. Og nu skal vi have Kirsten ind til de andre. Ja. Nå, jeg ved sgu ikke. Vi kommer slet ikke i år. Hun var ikke helt tilfreds, kunne man høre, men... Hop ind til den lille bus, der er der. Provisorisk. Og så lige der midt imellem, der er fairway. Godt, Henning. Sådan. Jeg synes som sagt, vi skal rejse sammen og udbringe leve for selvfølgelig Kalø Golfklub, der er 20 års jubilæum, men også Danske Bank, som har været vores fantastiske sponsor på dagen i dag. Danske Bank og Kalø Golfklub, de længe leve! Hurra! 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 Kalø Golf! Så er der sikkert mad om en 5-10 minutter.